samtale. Hun startede med at spørge mig, hvad sysler de så med? Og før jeg havde set mig om, så var vi faktisk i fuld gang med en glimrende samtale. Tænk at skulle det hele tiden, ikke? Der tog jeg hatten af for. Det var hun eddermame, hvis man må sige det, eddermame dygtig til. Kunstnerballet kulminerer med Lancier, regentparrets foretrukne dans, og dronningen er i en stærk startkvadrille med en tidligere statsminister, en filminstruktør og så skuespilleren Ulf Pilgaard, der i øvrigt har det med at gå og parodiere sin Lancier-partner. Ja, men det er jo ikke derfor, at jeg ville eller ikke ville danse med ham. Han danser jo et glimrende Lancier, så det er bestemt kun en fornøjelse. Så er der fri Lancier i skolegården, med eksempelvis chefredaktøren på et kongehuskritisk dagblad, der nærmest fortolker dansen som en togtur til Vejle. Men René Toft Simonsen og Thomas Helmig, de kom aldrig i kamp. Der stod jeg sammen med Mads Mikkelsen og røg en smøg nede foran. Det skyldes, at mig og René en gang har danset Lancier, og jeg kom til at kaste lidt for meget rundt med Alexander på det tidspunkt. Og mig og René gjorde faktisk en meget, meget uheldig figur. Vi havde ikke lige fået øvet os hjemmefra. Så jeg tænkte, at det må vi nok lade mere prøvede kræfter tage sig af den her gang. Der er dans til midnat og ikke længere. Ballet er forbi, kontoret lukker. Men der var i øvrigt også en statsrådsmiddag i Christian den 9.